En af de situationer, hvor jeg tvivlede på mit projekt, jamen, det var eksempelvis op til OL i 2008, hvor jeg kom fra et tidspunkt, jamen, hvor vi havde vundet masser af løb og vandt de fleste gange. Og pludselig, så til trods for, at jeg synes, at vi har kæmpet lige så meget, trænet lige så meget, været lige så seriøs, går hen og får en bank. Altså det vil sige, at i stedet for at ligge helt i toppen, jamen, så ligger vi måske ned og bliver nummer 5, 7, 8 stykker i nogle af de her World Cup, vi rode. Og når vi sådan lige tænker, så må vi virkelig tage os sammen, lige få lidt ekstra ud af det, jamen så gjorde det måske, at vi lige nøjagtigt blev nummer 6. Så der var et stykke op til de allerbedste. Og op mod OL, og så blive ved med at bevare gejsten og disciplinen til at gøre de ting, som vi godt ved er rigtigt, selvom motivationen ikke er der. Forstået på den måde, at motivationen kommer jo rigtig meget af, at vi kan se, at vi får en forbedring på den indsats, vi gør. Når man synes, man giver alt, og så giver det måske kun lige nogle få tiendedele eller et sekund maksimalt på virkelig, virkelig at give den ekstra skalle, jamen så forsvinder håbet om, at det her det kommer til at lade sig gøre. Det jeg valgte at gøre personligt, det var jo at fokusere på min egen, selvfølgelig dels min egen fysiske præstation, men også det sidste del af håbet på, at vi var med i kampen om de her medaljer. Forstået på den måde, at jamen, måske var chancen for, at vi ville vinde en guldmedalje i den her periode, måske kun 2%. Det var det, jeg valgte at fokusere på. Hver dag skal handle om at øge chancen for, at det her det kommer til at lykkes. Om det så er fra lidt til kun en lille smule mere. Pointen med, at vi finder det, vi leder efter, jamen det er jo... Det er jo der, hvor vi godt kan blive grebet lidt af nogle af de ting, der bare dukker op på vores lystavle. Altså de ting, vi kommer til at tænke uden at være bevidste om det. Og det sker. Det sker jo hele tiden. Vi må godt stille et spørgsmålstegn ved de ting, vi tænker. Om det nu egentlig bringer os i den retning, vi har lyst til at gå. Og mange gange, så kan der jo dukke nogle tanker op på lystavlen, som er lidt opgivende. Altså, ej, det kommer ikke til at lykkes, og det ser sgu også lidt sort ud, og det bliver svært. Og de tanker dukker op, og når de dukker op, jamen, så gælder det altså om at ændre fokus, og prøve at lede efter realistiske tanker, som gør, at vi kommer til at lykkes med det projekt, vi har sat os for. Hvilke muligheder har vi, og hvad er egentlig den retning, vi skal gå, hvis vi skal øge chancen for, at det lykkes bedst muligt? Der tror jeg på, at der er rigtig meget at hente for mange. Ja, min livret, den er det er sådan kartofler og sovs og and med rødkål. Altså sådan en rigtig gang julemad, det er virkelig noget, jeg ser frem til.